Børnene her aner det ikke, men de vokser op omgivet af en tryghed, der er helt unik. Noget, som deres forældre lægger vægt på. We have 3 little children and we like a safe neighborhood. Yeah, there's some social control in this area, and I like that. Husene her i Hendrik i Ido-Ambracht nær Rotterdam i Holland ligger i en ny bebyggelse, der allerede på tegnebrættet blev designet til at afskrække indbrudstyve og andre kriminelle. For eksempel vender alle indgangspartier ud til samme centrale plads, hvilket naturligt afskrækker de kriminelle, siger direktøren for den hollandske pendant til det kriminalpræventive råd. There's many possibilities to watch who's walking there, to watch whether there's somebody who shouldn't be there at a door or a window or a house. En anden vigtig faktor i sikkerheden stammer helt tilbage fra 1999, da det blev lovkrav i Holland, at døre og vinduer i nye bygninger skulle være udført i særligt forstærkede materialer. Like for instance here you can see it's not just one lock. There are 3 ways that you bar the door actually. Det koster kun små 4.000 kroner at tyverisikre huse efter de hollandske regler. Hvis man kombinerer det med en byplanlægning, der skal afskrække indbrudstyve, kan det give imponerende resultater. Her i Hendrik i Ido-Ambrachts nye beboelsesområde med 2.500 huse har man på 3 år konstateret kun 3 indbrud. En yderligere faktor i sikkerheden er, at området er klart belyst, og at alle stier, f.eks. bag beboernes haver, skal have en mindste bredde, så der er klart udsyn, også efter indbrudstyve. Sidst, men ikke mindst, er det beboernes egen indsats og opsyn. One day my door didn't work like the way I wanted to work, and I closed the door very hard, and my neighbor, she heard it, and she came along, what's going on, are you okay? Ifølge det kriminalpræventive råd i Holland ligger antallet af indbrud i moderne, sikrede bebyggelser som den i Hendrik i Ido-Ambracht næsten 90% under antallet i boligområder med ældre boliger, hvor intet er gjort.